Allerede under uddannelsesforløbet kan jeg se konkrete forbedringer i vores produktion. Fordi uddannelsen tager udgangspunkt i praksis, vores produktion. Leveringsevnen er nu steget fra 60-95%. Fejlprocenten er blevet nedbragt i flere dele af vores produktion, og jeg fornemmer, at vi har opnået en forbedret kundedialog. Vi har reduceret vores kapitalbindinger, fordi vi har fået færre varer i arbejde. Produktionen er blevet mere strømlignet, der er ikke så mange skuld, og koglerne har vi reduceret i gennemløbstiden. Og generelt set har vi reduceret vores spild og dermed øget vores produktivitet. Den udvikling den får vi, når vi anvender Teknologisk Instituts lignende navigatøruddannelse. Jeg betragter uddannelsen som min garanti for, at de medarbejdere, som jeg sender afsted, faktisk bliver opgraderet inden for lignende, så det skaber virkelige resultater, både i produktionen og på bundlinjen. Faktisk så er det blevet lidt sjovt at gå på arbejde.